Det var, hvad vi valgte at vise i denne nye tid videoredaktion. Vi kommer igen om cirka 3 måneders tid. Inden vi slutter, så skal vi lige minde om, at vi med denne videokassette har udsendt en kvittering, som vi beder jer om at tilbagesende til os med skibsposten. Vi har nogle distributionsvanskeligheder, vi vil gerne se, hvilke skive, der rent faktisk modtager vores videokassetter på forhånd. Tak for hjælpen. Inden vi slutter helt, så har vi nogle gange efterlyst at få hjemmevideoer og private optagelser, og vi har modtaget en del, og vi har plukket i nogle af dem til at afslutte denne udsendelse med. Vi vil godt sige, at det behøves ikke udelukkende at være dramatiske begivenheder, som dem, der følger efter nu. Det må meget gerne også være fra hverdagen ombord i skibet. Hold jer endelig ikke tilbage med at sende private optagelser. Det første, vi skal se, er et par år gammel, og det er optaget umiddelbart efter en af A.P. Møllers tankskibe er blevet angrebet i den persiske bugt. Til sidst er der nogle ganske sjældne optagelser af et skib, der bliver sænket fra egen hånd. Et ny tidredaktion viser, som de første tror vi nok, i Danmark det legendariske skib Nelladans sidste rejse. Så skal jeg på bestyrelsens vegne byde velkommen her til den ordinære generalforsamling 1992. Generalforsamlingen er indvarslet i overensstemmelse med forbundets vedtægter og behørigt varslet. Og der har været afholdt afdelingsmøder forud for generalforsamlingen i de indlandske og udenlandske.